fødselsdagen, der aldrig ender. 18. juni, der blev jeg 60 år, og siden da har jeg bare skulle på cirka ugentlige oplevelser, fordi det var det, jeg ønskede mig i gave. Oplevelser med de mennesker, som var med til min fødselsdag. I dag, der skal jeg møde ind i København kl. 9:30, og så skal vi til brunch, og efter det, så skal vi på museumsbesøg for os at slutte af med og så floate i en eller anden beholder, hvor man bare ligger fuldstændig flydende og overgiver sig til sin egen vægtløshed, til musik i ørerne, til samvær med en rigtig dejlig, god veninde, som jeg har haft siden, at jeg var 7 år. Livet er herligt. Fødselsdag varer for evigt, og venskaber er kærlighed.